Ja, jeg måtte jo så erkende, at jeg kom til at sige forkert. Det er altså en hingst. Det er ikke en hoppe. Men som sagt, hun blev født klokken 3. Og han blev født, ja. Og fødslen gik meget stærkt. Så nu er det endelig ved at ske noget. Den har gået rundt og tjekket hele boksen af. Vi simpelthen kan finde noget mad. Det er et meget smukt føl. Men det blev ikke en palomino. Lidt af det samme som Tetons, tror jeg. Ja, Tetons havde hvid man, ja, det er rigtigt. Ham her, han har sort man, men han har ingen ben, så det skulle, hvis det blev en bokskin. Men det kan selvfølgelig komme endnu. Men den er meget aktiv og meget livlig. Så jeg synes bare lige, at nu skulle I se den. Og den gør det her, de forsøger nu at finde en bat. Foran. Men det skal nok gå. Sula bider den lidt i benene for at dreje den i rigtig retning.